Jeg har valgt at bo som jeg bor i en etværelseslejlighed, fordi det er, det er ikke særlig stort, men det er jo bedre økonomisk set, end at bo i en toværelseslejlighed. Vi er, jeg bor med, med min mand, og vi er et par, så vi kan sagtens bo i en etværelseslejlighed. Den er ikke så stor, og der er ikke særlig meget plads til fest eller noget. Men vi har en seng, og vi har et bord, og vi har et køkken og et badeværelse, og så skal man jo teknisk set ikke bruge mere end det.